alle sammen. I dag der vil jeg lave en video til jer, som er mest brugte ting, eller sådan en ting, favoritter i november. Og ja, der er sådan rimelig mange ting, så jeg tror bare, vi starter. Til mit hår, der har jeg brugt den her Matas Natur Balsam Spray, og den er uden parabener, farvestoffer og parfume, og er med E-vitamin og økologisk aloe vera. Og den er sygt god. Den lugter sådan ikke så godt. Den lugter sådan af rosiner faktisk. Sådan lidt underligt. Men ja, den er i hvert fald rigtig, rigtig god, og den sprøjter bare i spidserne. Så har jeg brugt den her mild skin tonic om morgenen. Har jeg brugt den fra Matas. Og den til tør sart hud, fordi jeg får nemt sådan... Jeg bliver bare tør over det hele om vinteren. Og ja, det er sådan... Den er rigtig god om morgenen. Så bruger jeg også fra den her Matas Citrus Body Creme. Og ja, den er rigtig, rigtig god, og den dufter bare så godt. Og den sådan, jeg har brugt den rimelig meget siden november. Og ja, den er i hvert fald rigtig, rigtig god, og jeg bruger den på mine ben. Så til mine læber, der har jeg brugt de her Eos med sweet mint og granatæble hindbær. Jeg ved ikke, hvad den hedder. Og med vanilje. Skriv lige ned i kommentaren, hvis I ved, hvad de der to de hedder. Så ja. Men dem fik jeg i sådan en gavesæt. Eller så siger man sådan, ved unge abonnement, så kom de her 3 med. Og så har jeg brugt en masse neglelakker. Den jeg har på nu, det er den her Sally Hansen neglelak. Og den er rigtig, rigtig god. Den koster 95 kroner. I sommer der gav jeg 45 kroner i den var på tilbud. Og så købte jeg sådan 2. Ja. Men den er i hvert fald rigtig, rigtig god. Og så har jeg også brugt 3 Essie neglelakker. Og jeg elsker Essie neglelakker. Men jeg har brugt den her, som hedder Bikini Sotini 219. Og så den her, hvor det sådan er slidt af, så jeg kan ikke huske, hvad den hedder. Men den hedder i hvert fald nummer 222A. Og den her, som jeg har brugt mest, det er den her Essie, der hedder Cascade Cool i farven, eller nummer 220A. Og de er fra Tyskland, og jeg fik dem i fødselsdagsgave. Så har jeg brugt den her op. Ja, det er så irriterende. Jeg har brugt den næsten op, men jeg kan virkelig ikke få ret meget mere ud af den. Og den er sådan, men den var rigtig god, og den er fra Thailand. Så har jeg brugt den her Express neglelakfjerner fra Matas også. Ja. Men den er uden acetone, og den er rigtig, rigtig god. Det er sådan en svampe en, hvor man sådan tager neglen ned og så kører rundt. Og så til sidst, så tager jeg bare sådan en vatpind ned, og så rundt her i kanterne. Fordi så bliver det bare fjernet mega hurtigt og sådan noget. Og ja, så så er det bare at bruge en håndcreme bagefter, fordi ellers så kan man, altså jeg vil ikke sige, at man får tørre neglebånd, men de kan godt blive sådan lidt, ja, udtørret, en lille smule. Men i hvert fald, det var de her ting, jeg har brugt i november, og så håber jeg, at I kunne bruge det til noget. Så vil jeg gerne lave flere af de her videoer. Og så ja, så ses vi bare i vores næste video. Hej hej.